vi en bunke over på den anden side. Den skulle ved at være her. Prøv at se, om du kan rykke med lin. Prøv at løbe foden på Malin. Det tilter han. Det vil være lidt fedt. Det vil bare køre ind over. Når du nu kan læse over på den anden side, ja. Og nu den alligevel kan nå. Hej Knud. Hej. Skal vi hoppe i havet? Det lyder helt forkert. Det kan godt være, at du skal give nogle af de andre et kursus, Jeppe. Det ser fedt ud på den. Og den passer også godt i farven, faktisk. Løb den eller hvad? Er det en, Der skal jeg lige ned, ham kender. Han var fra Frederiksværk. er det en, du laver noget? Nej, den står hernede. Hvorfor laver du ikke sådan en? Nej, Ja. Hvem er det, der synes, det er sjovt for en bil? Det må da være en af komikerne. Det må da godt være, hvad hedder den hele dag. Anders. Ja? Det er det, der synes, det er sjovt. Det har jeg på video. Jeg har det også på billeder. Nej, det er nogen. Men Det har du på video. Du får det ikke at vide før i aften. Du kan se det. Så er Anders også sikker på, at du var inde og se hans film. Nå ja, god idé. Nu kan jeg ikke huske, hvem det var. Sidst sad jeg derhjemme de sidste 3 dage for at vente på, at han skulle lægge op ned fra drivhuset, og vi læser, ikke? Så siger han, den kommer i aften. Den er ikke lagt på endnu. Fordi videoen var herre dårlig. nu er han også så langsom. Altså, jeg har formen til at være langsom, så jeg må godt. Fordi du altså heller ikke, du skal lave nogle reklamer. Det er det, du tog dengang af min skolebil med dobbelthænger. Ja, Den er hedder med, der blev set i hvert fald. den er blevet set en del gange, ja. Der var røget en del vildt, men en der fik kigget derind. Det kan da ikke passe, men det er jo en million gange eller noget. Ja, 800 eller andet 1000 gange. Ja, sidst jeg kiggede, var det 811.000. Ja. Og nogle af dem vil jeg gerne have flere af. Ja. Men kan du ikke løbe den, gælder? Ja, der er konditip på. Det er dejligt, at man lige får jævne af på den op, altså, når man kører rundt op. Der er ikke at lave lyd på den,